Okay, hvad så alle sammen derude? Det her er endnu en gang til Danish Potato, og vi er tilbage i Farmers Media 2017, som altid. Jeg spiller på computeren her, fordi det var der faktisk flest af jer, som gerne ville have, at jeg simpelthen skulle spille på, så jeg spiller på computeren her. Og jeg skal faktisk vise noget ret specielt lige nu. Jeg har spillet en del her på det seneste, og se lige her. Vi har en masse sne simpelthen. Der ligger en masse sne i Farmers Media 2017, eller 2017, som det hedder på dansk selvfølgelig. Og jeg er nødt til lige at starte den her video ud med at sige undskyld en gang, fordi at jeg simpelthen har ikke haft tid til at uploade den seneste måneds tid. Men selvfølgelig så har jeg uploadet hver dag på min engelske kanal, Tubus Gaming HD. Og på den kanal har vi også nået 10.000 subscribers, så det er rimelig sindssygt. Her på kanalen rammer vi snart 500 subscribers, og det er rimelig fedt, at der er 500 danske, hvad kan man sige, Danish potatoes out there, eller derude. Danske, danske kartofler, danske kartofler, you know, franske kartofler, eller hvad man lige, ikke franske kartofler, men danske kartofler, ja, så, ja, det var lidt random, det jeg lige sagde der, men sådan er det jo, men jeg er tilbage i Farmers Media 2017 her, fordi at, og grunden til, at jeg simpelthen ikke har haft tid til at opleve de seneste mange dage, eller seneste måned, er simpelthen, fordi jeg har haft travlt med skolen osv., jeg går stadigvæk i skole, så det er simpelthen derfor, jeg ikke rigtig har haft tid til det. Men nu er jeg tilbage her, og jeg håber selvfølgelig, at I alle sammen kan lide det. Og hvis I kan lide, at jeg endelig er tilbage, så må I meget gerne give den her video et kæmpe like eller et thumbs up, som det hedder. Bare tryk på den der lille tommelfinger nede under videoen her. Og selvfølgelig alle jer, som ser det her, og som ikke følger kanalen eller har subscribet til kanalen her, det må I selvfølgelig meget gerne gøre. Bare klik på den røde knap nedenunder, som siger subscribe eller abonner, som det hedder på dansk. Og så burde I have mulighed for simpelthen at komme i gang med at se mine materialer hver eneste dag. Og jeg håber selvfølgelig, det er noget, I ser frem til. Men lad os lige komme i gang med det her. Jeg vil faktisk hernede, kan I se, jeg har lagt sådan en rigtig stor dynger. Og jeg har faktisk også en Case IH et eller andet sted med en med sådan en her på. Sådan en lille pusher, eller hvad man kan sige, sniplov. Ja, lad os bare kalde det sniplov. Jeg skal lige huske at tænde på traktoren her på PC'en. Det er noget, jeg har slået til, så man altid lige skal tænde på den. Oop. Jeg kan høre, at den her KCH, den lyder altså rigtig, rigtig godt. Når man lige tager gassen i der, så giver den fuld gas igen. Oh, jeg kan godt lide den der turbolyd der. Oh, oh, oh. Men altså, jeg er kommet lidt væk fra farmen, så jeg kører lige tilbage til farmen her. Oh, oh, det er det ikke farmen. Man kan lige høre her, når jeg lige... Vi skal få gear her, så man bare tydeligt høre motoren bare. Og det er sygt fedt, synes jeg. Sygt, sygt fedt. Men i hvert fald, vi er lige på vej op til marken heroppe. Der har jeg lagt en masse sne sammen, eller lagt det sammen, puttet det sammen simpelthen. Så jeg tænker, at vi lige kører deroppe en tur, og så lige ser på det. Ups, sådan her. Så ser vi, at vi kan få nogle gode billeder herinde i... Jeg har nemlig lagt sådan en masse sne sammen her med min gravko simpelthen. Og der kan I se, at der er masser af sne her faktisk. Vi skal have et bedre billede. Det her, det er et lortebillede simpelthen. Sådan der. Lad os lige prøve at køre den her ned, så vi lige kan skubbe noget af det her væk simpelthen. Jeg tror, at man skal... For at det bliver rigtig godt, så skal man have sådan en sneplov, som kører... Det hele ud til siden, og det gør den her ikke rigtigt. Den skubber det jo i princippet bare mere og mere fremad. Så det er jo ikke optimalt, hvis man kan sige det sådan. Det er det altså ikke. Men lad os prøve at se, om vi kan skubbe noget sneen her. Sådan her. Så vil den lige have et godt billede her over bagved simpelthen. Så lad os prøve at se, om vi kan skubbe sådan lidt frem her, så vi får sådan en dynge foran casen her. Er der en lille dynge der nu i hvert fald. Sådan her. Og så tror jeg simpelthen, det her det bliver vores thumbnail i videoen simpelthen. Eller på YouTube. Så det er rimelig fedt det der. Altså jeg elsker virkelig sne. Lad os prøve at gå ind i gravkonen, jeg har hernede. Min JCB her. Lige her. Og man kan faktisk godt gå hen og så bare grave al sneen op simpelthen. Jeg husker at tænde for den selvfølgelig. Det glemmer jeg altid her på computeren. På PlayStation der har jeg sat den til at selvfølgelig tænde automatisk, men på computeren der skal den lige
Der skal jeg lige ind og tænde den sådan manuelt, og det er selvfølgelig super fedt, men det tager lidt tid, man skal lige huske det sådan. Men I kan se her, så kan man simpelthen bare skovle alt sneen op der. Sådan her. Så lad os prøve at se, om vi kan køre det ud, ud på vejen engang. Ja, ja, det tror jeg faktisk, det lyder som en rigtig, rigtig god idé. Lad os lige prøve at se, om vi kan smide noget ud på vejen her, for at irritere nogle af de bilister, der er herude engang. Så lad os se, om vi kan læse det her. Okay, det kan man så ikke. Så jeg prøvede også at teste, om man simpelthen kunne skrabe sneen af vejen. Det kan man heller ikke. Så det er nok derfor, at... hvad kan man sige, at jeg ikke kan læse noget af herude, fordi det kan simpelthen heller ikke komme væk. Så det er lidt, det er lidt mærkeligt. Men jeg kan i hvert fald læse det af ude på marken, så det er det så nemt. Sådan her, kan se der. Så bliver det faktisk bare læsset af der, mere eller mindre. Det er super, super fedt, synes jeg i hvert fald selv. Men lad os prøve at køre herude på siger. Her er vi ude på vejen simpelthen. Og så vil det jo faktisk have taget noget af det her sne væk. Fordi det er jo sygt glat med sådan noget sne her. Men jeg kan simpelthen ikke skrabe det væk. Jeg ved ikke hvorfor, men det kan man ikke herude på vejen. Det er åbenbart noget, der sådan er scriptet ind i programmeringen af spillet. Lidt mærkeligt, men herude, lige snart det kommer ud på almindelig jord, så kører det jo faktisk 100%, som det skal, vil jeg sige. Vi ser bare, at jeg bare skrabe det hele op, faktisk, og der har vi så endnu en skovfuld, faktisk, så det er lidt fedt, vil jeg sige. Hvis de prøver at køre ned her engang. Så kan vi se her, så kan jeg simpelthen, hvis jeg vil, så kan jeg læse det her sne af oppe på vores case IH her simpelthen. Sådan der, så det bliver sådan lidt mere sne der. Det bliver faktisk bare sne der. Men det er jo rimelig fedt, vil jeg sige. Det er det da. Lidt mere sne her og smider det op foran casen simpelthen, hvis vi kan få til at fungere. Og så har jeg selvfølgelig, så vil jeg selvfølgelig også ønske jer alle sammen en rigtig, rigtig god sommerferie. I har nok alle sammen fået sommerferie derude, kunne jeg forestille mig i hvert fald. Så jeg håber da selvfølgelig, I får spillet en masse farmesimeter og så videre i jeres sommerferie. Fordi jeg spiller hver dag, så jeg er sådan lidt nørdet, så det er så helt okay, hvis man spiller hver dag. Det vil jeg sige, det er det altså. Så jeg håber selvfølgelig rigtig, rigtig alle sammen derude har en rigtig, rigtig god sommerferie. Og hvis I har noget, I vil sige til mig, så kan I selvfølgelig altid bare smide en kommentar nede i kommentarfeltet. Jeg vil så vidt muligt prøve at se, om jeg kan uploade hver dag igen. Der har været lidt kluder med det her de seneste måneder, på grund af mine eksamener og sådan noget med skolen osv. osv. Så derfor har jeg ikke rigtig haft tid til at uploade hver dag, på den danske kanal i hvert fald, men jeg har. Jeg uploader altid hver dag på den engelske kanal, typisk Gaming Helt Stige, men det er selvfølgelig irriterende, når man er dansker, og så man skal høre på engelsk talende mennesker, tænker jeg. Jeg vil faktisk lige prøve at se, om jeg kan læse noget sne i min pickup her. Det ville være super fedt, hvis man kunne det. Det tror jeg faktisk godt, man kan. Nej, det ryger lige igennem. Det ryger simpelthen lige igennem. Nej, det kunne man så ikke åbenbart, så det var lidt nederen. Det var lidt, jeg ved ikke om det var nederen, men det var i hvert fald trist. Oh, scheisse. Okay, jeg ved faktisk ikke, hvad jeg lige laver her. Men i hvert fald så vil jeg lige vise den her. Den her mod, den kan I gå ind og finde inde på computeren simpelthen. Nu skal jeg lige prøve at vise jer, hvor man kan finde den henne. Save game, så kan jeg lige prøve at vise det. Så siger vi lige quit game. Okay, så en eller anden årsag, så afsluttede min computer lige optagelsen, men i hvert fald for at gå ind og finde den her nye season mod, så går I simpelthen bare ind i mod contest. Her kan I se, der er blevet lavet sådan en konkurrence mod contest, det betyder konkurrence. Og inde, herinde, der har vi sådan en mod, der hedder Seasons. Lad os se, om jeg kan finde den. Mm-mm-mm-mm.
I hvert fald kan jeg finde den i installeret, så vi har den lige her i hvert fald. Så det er Seasons, den skal I bare downloade, og så kan I simpelthen få snipper i jeres spil. Så ja, det er sådan set det. Så jeg vil bare sige tak, fordi I så med i den her video. Jeg vil se, om jeg ikke kan begynde at uploade hver dag igen her på kanalen. Og det er super fedt, hvis I faktisk vil se med hver eneste dag. Så smid da en kommentar i den her video, og giv os et like til den selvfølgelig. Og så ses vi i morgen, forhåbentlig. Så farvel!